Ja, der helt op til byens top. Det er Spidey gang i træ, du ved. Svinger, spinner, suser afsted med Spidey behændighed. De beskytter dig og kvarteret mod dog og kok, Rhino Mafia. Spin afsted. Så skal Spidey svinge. Spidey og hans fantastik. Spidey og hans venner. De beskytter dig og kvarteret. Marvel Spidey og hans fantastiske venner.